Hej drenge, så er det tid til matematik igen. Jeg kan desværre ikke lige være med, så vi tager lige en hurtig video om, hvad vi skal lave i dag. Vi skal til at se på lønsedler, og inde på elevintra, inde under matematik 10C, som I kan se, så ligger der ved siden af fuglekasserne nu også en, der hedder lønsedler. Hvis I går ind i den, så kommer der en, der hedder, ja, mærkeligt nok lønsedler. Går ind i den, så kommer der mærkeligt nok et dokument, der hedder lønsedler. Video, den klikker I lige på. Der åbner et Word, hvor så selve linket det lige ligger. Hvis I tager det link og trykker på det, så kommer I til ryge ind på YouTube, hvor der er så en lille video her, der hedder Forstå din lønseddel. Der var lige 4,5 minutter. Den ser I lige, sådan læser du din lønseddel. Stille og roligt, følg med i den, ikke også? Og hvis I ikke forstår den, så ser I den lige igen. Når man er ved at have styr på, hvad det går ud på, der er sådan 5 hovedpunkter i den, så er det opgavetid. Så de der udleverede ark, I fik her til middags, og hvis I ikke har fået dem, så ligger de i mit dueslag inde på lærerværelset. Dem tager jeg, og så prøver vi. Og den første opgave, det er simpelthen fuldstændig at løbe igennem videoen. En opgave, der er med til den, I ser i videoen. Og den næste opgave er så ændret en lille smule, og på den måde ned gennem arket der. Så prøv at lave alle de der ark her, eller de opgaver, der er på forsøgsarket. Og igen, driller det lidt, gå tilbage, se videoen, for der forklarer han alt det, som I skal arbejde med i dag. God fornøjelse med det.